Halløj, og velkommen til! I dag, der skal vi spille Fortnite, og vi skal spille Defron. Et OL Defron. Jeg tror, det er Defron. Er det ikke Defron? Vældig tvivl. Det er sådan, at man skal igennem nogle forskellige discipliner i OL i hvert fald. Så jeg går ud fra, det er noget Defron, han har. Også derfor, jeg har taget Neymar på. Han er jo egentlig ikke med til OL. Det tror jeg, han har været før for Brasilien. Det er noget med, når det er fodbold, er det sikkert noget med, at de må have tre spillere der over 23 eller sådan noget. Ej, jeg er helt sikker. Jeg ved, Danmark er ikke med. Så ja, det er ikke helt rigtigt, at lige ser i OL. Det er håndbold. Det er meget spændende. Det er så fedt, Danmark er gode. Kom så. Kom nu. Vi skal ind og gøre os klar. Vi skal ind og vinde guld. Der er der sort ud. Vi er væk. Okay. Wait. Okay, den skal lige... Holy shit. Okay, det er noget af stadion, det her. Det er faktisk ret fedt. Okay. Det første, det er noget løb. Hvor vi bare lige skal bede nogle traps. Det er easy. Det er faktisk godt til sådan her. Det var lidt sjovt, tror jeg, hvis det... Men det er også lidt dumt ud, hvis der lige var noget på væggen også. Okay, det er faktisk, man skal ret langt. Okay, super. Og der er tid på for søndag. Hvad fuck? Hvad... Jeg ved ikke, hvad tiden er for hul. Det står måske til sidst. Step 1 ud af 2. Hvad betyder det? Holy shit, man skal langt, mand. Ah! Nå da. Det er godt. Okay, det... Ja, det er nok meget godt, at der ikke er på væggen også, som jeg snakkede om. Ja, det er faktisk helt fint, tror jeg, som jeg, der ikke er. Ja, og... den slikker det hele sammen. Okay. 100 meter. Wait, der skal jeg hoppe over dem alle sammen, eller hvad? Ja, okay, bare hop. Okay, ikke løb. Ej. Okay. Ej, what? Hvad? Hej. Okay. Det der, det sker i hvert fald ikke i normal OL. Hvad fanden? Der bliver jeg da skamet, synes jeg. Okay, jeg bliver bedre til den første disciplin, synes jeg. Hvad er det, jeg gør forkert? Jeg føler, jeg får for meget fart på i starten, men jeg fik meget lidt fart på det sidst. Okay, nu tager jeg bare på det stille og roligt. Fordi så kan jeg få en dårlig tid på det her, ikke? Men det er jo bedre, hvis jeg ikke dør så meget. Fordi det er ikke... Okay, så skal du ikke give mig jump fatigue. Hello. Okay, det er det bugger. Det er bug, det er lag, det er hacks, det er... Wait, der har lige skidt outfit. Yep. Helt stille og roligt. Ingen grund til. Hvorfor den gør det der? Hvorfor gør den det der? Hvorfor gør den det? Jeg tjekker bare lige. Det tror jeg ikke, man kan. Nej, man skal over. Hvorfor stopper den op så? Det forstår jeg ikke helt. Hvad fuck? Hvorfor den skift? Ej! Hvad? Ramte jeg den? Jamen dommer, hallo. Giv mig nu lige lidt slack her. Ja, så den gerne gør det der. Det forstår jeg ikke, hvorfor den gerne vil. Sådan. Det tog også kun alt for lang tid. Discus throw. Okay. Discus kast. Er det bare parkour eller hvad? Okay, det er nok meget godt, ikke? Med OL. Kæft, jeg er dårlig. Det er lovlig parkour. Det burde jeg da kunne få noget af. Nej, jo. Ja, ja, ja. Easy. Nok det nemmeste, jeg nogensinde har gjort. Oh my god, det er sådan nogle... Udkast! Okay. Holy... Okay, man skal være præcis. What the fuck? Okay, så man skal... Nej, hvad? Okay, man skal ikke tage den... Det kan man skal op på den første. Kan man det? Ja, okay. Nå, man skal ikke... Okay. Jeg får ikke nogen guldmedalje i hvert fald, det er helt sikkert. Jeg tror det er meningen, at man skal op på den, og så... skal man blive derop. Og så... Ja. Fuck. Okay, det er jo ikke nemt, det her. Slet ikke close. Ej! Okay, altså... Oh my god. Står vi stille og roligt her? Ja, ja. Hvor er den næste ende? Jeg er blind. Jeg er blind. Hvad er der? Nej, det er den ikke. Eller jo. Jo, det er den. Okay. Jeg tror, jeg klarede tre discipliner. Nej, jeg klarede to. Det er den tredje. Nej, det er den fjerde her. Hvad mener jeg?
Gud, der er vist 11. Jeg gad godt, at den lige havde sådan timerne sådan hver for sig. Og lige sådan, fordi så kunne jeg føle mig god til nogle ting, og som jeg pisser mig til andre. Men altså, der kan man jo bare ikke lande ordentligt. Altså, det er jo ikke nemt. Hvad hvis jeg ikke trykker på noget? Bare slipper musen. Det virker heller ikke. Okay. Jeg er død 26 gange allerede, mand. Nej, nej, den er jo skæv, den der. Hvad? Hvad? Hvordan? How? Hallo, hvordan fanden skal jeg lande på den der? Når jeg ikke engang kan lande på den der. Hvad hvis jeg bare tager den der ud i en? Hvad er jeg kunne få det. Det kan man. Selvfølgelig kan man jo ikke det. Jeg tænkte bare, at den anden var umulig at lande på, jo. Den er umulig at lande på, den der! Altså, det der med at stå lab 1 ud af 2. Jeg håber ikke, man skal klare det her to gange. Okay, man skal bare... Okay, er klar? Man skal... Godt lige at virke det der. Okay, for Danmark. Det tager vi med. Vi tager det med. 200 meter. Åh nej. Åh, der er ikke nogen checkpoints. Wait, kan man godt hoppe den anden vej rundt? Kan man selv vælge egentlig? Det kan man, tror jeg. Okay, super. Det var det bedre. Tiger jeg. Nej, det er det. Åh nej. Man kan godt lige have lavet en map-version af den her, hvor der er flere checkpoints, synes jeg. Det her, det er altså... Holy... Wait, skal man hoppe længere på den anden side? Wait, så skal jeg jo til den anden side. Ah. Så her skal... No. Ja. Og... Hey, Jonesy! Her skal man jo så... Det må man selv vælge. Igen. Ja, okay, og så... Oh, hvad er dommer, hvad er det her for noget? Hvem synes det var en god idé? Altså, hvem? Ærligt. Der mangler jo checkpoints her. Altså. Hallo. Oh my god. Oh my god. Du er tæt på. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit. Okay, first try. Næsten. Ja, det kan vi godt kalde first try. High jump. Wait, what? Wait, oh nej. Wait. Nej, nu er den der bug der med en team igen, eller hvad? Hvis der ikke... Den troede jeg godt ikke, der var der mere. Nå. Okay, men high jump var da meget nemt. Fuck. Jeg er ikke død. Ah, nice. Ja. Easy. Okay. 5 gange 100 meter. 4 gange 100 meter. Okay, der skal man bare løbe. Wait, what? Hvorfor har jeg et vault card i hånden? Hvad fuck? Nå, det er stafetløb. Ah, for søren. Så man skal nå hen og afleveres. Ah, makes sense. Okay. Ej, fik! Så rammer jeg ikke engang. Kan jeg finde ud af at ramme Jonesy lige i maven? Så mister jeg bare alt momentum, jo. Hvad er det så? Wait, der er med nu. Åh, nej. Wait, det er jo en lang stafet, det her. Holy shit. Aflever! Okay, bare den så stille og rolig nu. Ja, jeg tror måske... Nej! Jeg tror, jeg er færdig med den svære del. Det... Nej! Nej! Jeg kan ikke lide det her. Nej!
Wait. Wait, jeg fik ikke en her effekt før. Nej. Okay. Så allerede tredje. Det er fedt, det er den der effekt også. Den blev bare snydt for før. Det er jo ikke... Eller jo, det var fedt, jeg så blev snydt. Men kunne jeg også lige blive snydt anden gang også. Jeg vil ikke have noget imod. Så aflever det. Du. Ej, den tænker da meget mere, den skal den her. Hvorfor tænker den så meget? Hallo, det kan jo ikke nå. Okay. Jeg skal bare ikke ramme ind i nogle kanter her. Det er allerede svært. Ja, okay. Okay. Værsgo, Jonesy. Værsgo. Okay. Fuld koncentration. Jeg behøver ikke få guld. Jeg skal bare igennem det. Jeg hopper lige igen for sikkerheds skyld. Vi skal helst ikke... Hopper lige igen. Det er den, jeg kunne sikre. Det er den samme. Jeg... Nej. Okay. Der ved jeg ikke lige, hvad der skete. Det var ligesom om, jeg røg igennem den der, uden at ryge igennem den, og så... Nej, what? Nej, hvorfor rammer jeg den aldrig? Der lader mig rigtig meget. Det er noget, der ikke virker, som det skal. Tak. Ud over dem der. Så er der sådan noget med, at de her, de skal jo egentlig starte den der forfra. Dem her. Men det gør den ikke. Den fortsætter bare. Så nogle gange, der er timing, altså pisser mig irriterende. Det er det meningen, at når man lander på den, så skal den starte forfra. Sådan at man skal hoppe over den en gang, og ikke sådan skal nogle gange hoppe over den to gange. Hun døde 59 gange, jeg tror også. Altså, jeg tror ikke engang, det er en rekord til OL. Bare folk dø ret ofte der. Ja. Jeg føler, den tækker rigtig meget, den her. Perfekt. Okay. Og nu skal jeg ikke ramme i den der. Nu håber vi lige, timing er med os. Den er ikke irriterende. Den er faktisk rigtig fin. Men nogle gange går jeg lige skal hoppe igen. Jeg gør det altså lidt for en sikker skyld. Det er den samme igen. Det er den. Hvorfor? Der er ikke engang nogen i den anden side. Hvorfor rammer jeg ind i den der tykke fede pæl hver eneste gang? Altså hvorfor er jeg så dum? Oh my god. Altså jeg kom længere, men... Nej. Det tog alt for lang tid. Holy shit. Hvorfor har jeg et ekstra kort nu? Long jump. Ah. Wait, what? Wait, what? Var det det, jeg skulle? Hvad? Hvad skal jeg nu? Wait. Hvorfor? Det er ligesom om det med, det skamer mig lidt. Jeg forstår ikke helt, hvorfor den gjorde det der. Så skal jeg... Nej. Det skal jeg heller ikke. Der er en box, jeg... Wait, what? Hvad fuck sker der? Jeg føler lidt, at det er bugt. For jeg klarer sgu da ikke det der før. Så hvad skal jeg her? Skal jeg... Lidt. Okay. Triple jump. Altså, er det ikke meningen, man skal så langt som muligt? Hvorfor er det så, at jeg bliver straffet, når jeg hopper længere end... Altså... Hallo? Dommer, jeg ved godt. Altså, det synes jeg var i riften. Men åbenbart ikke. Jeg følte dog stadig, at der er en masse discipliner, jeg ikke klar. Okay, men jeg kan godt lide, at man kan snyde i OL. Det er fedt. Stor fan. Wait. Hallo?
rammer, når man skal måske ramme dem alle sammen. Jeg kan kun døde 102 gange. Jeg så også skippet 2 level, tror jeg, men... Jamen, så skal jeg måske... Altså, det går, hvad man skal... Men jeg rører bare... Det kan man da ikke. Kan man? Ah, dommer. Hallo! Hvad fuck gør jeg forkert? Okay, jeg prøver at lægge ind og se, hvad folk ellers laver herinde. Jeg har fundet ud af, hvad man skal. Man kan redeploy. Kæft, det er smart. Wait. Wait, nu er jeg herinde igen. Nå, det er fordi, jeg røg. Det var ikke det, man skulle. Wait, har jeg snydt mig selv nu? Wait. Jeg er meget forvirret. Altså, ham... Jeg kan også gøre... Okay, hvad fuck? Hvad skal man? Okay, 2 sekunder igen. Skal herover faktisk. Og så tror jeg, at jeg skal... noget øjenkontakt, før jeg må kigge. Så det er ikke som... Så skal jeg kigge på den her. Og så... Hey. Hey, ja, ja, jeg kigger. Hey, ja, ja. Og så skal jeg... Ja. Okay. Så for at komme forbi det her, der skal jeg simpelthen... Ja. Super. Ja. Den er... Nej. Nå, jeg skal have 2 omgange, det er rigtigt. Ja, okay, super. Det er mærkeligt OL-disciplin, synes jeg. Men okay. Nå. Så skal jeg gøre det her. I guess. Okay. Jeg forstår ikke helt det her. Det er... Nej. Så gør den så nu. Så fjerner den det hele. Yes. Og så skal jeg have den her igen nu, eller hvad? Ja, det skal jeg. Jeg vil med at kigge den her gang. Vil med at kigge. Ja. Wait, nej, 11 minutter, det passer ikke. Det er, nej, det er fejl. Det tror jeg ikke på. Altså, hvis man lige lader mig kigge på min, hvis man lige... Der er ikke noget, der er meget hvidt, men lige, nej, der kan man også godt se det, det er selvfølgelig på noget. Det er, der forsvandt min tid. Det er træls, så kan man ikke lige huske, hvor godt jeg egentlig gjorde det, fordi... Det var godt, altså, det var... Umiddelbart bedre end alle dem her jo. Så det er jo guld til Kønne og til Danmark, så det kan vi være rigtig stolte af. Kæft, jeg er dårlig. Kæft, jeg fatter ingen skid af, hvad der fanden der skete. Men det kan tage det der, altså. Final. Nå, så stopper tiden nu. Men igen, det er lige meget. Altså, den er ikke så... Ja, den er... Jeg kan lige sige, at final tid, det var cirka 10 minutter, så... Altså. Det er jo noget bedre end det her allerede, så der kan de godt sætte mig nummer 1. Det... Uff. Fuck, jeg er dårlig. Men det er ligegyldigt. Vi kan lige... Vi lige... Jeg har ikke sådan en pokal. Man får ikke pokaler i OL, gør man? Der får man medaljer. Jeg kan heller ikke finde dem med pokalen alligevel. Vi kan høre noget fyrværkeri, kan vi? Holy shit, jeg er dygtig. Nå, men det var det for OL. Hvis I ville i videoen, så må jeg gerne like og abonnere på kanalen. Det kan så gerne så pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Og hvis I har nogle idéer til nogle andre death runs, eller creatives, eller challenges, eller noget som helst, så... Skriv det gerne ned i kommentarerne, så skal jeg nok kigge på det. Og så må jeg have det rigtig godt. Hej!